holder i en skulderbredde, hvor at stillingen af skuldrene er understøttet, sådan så I ikke står duknakket inde under den med strikkende skulderblade, der stikker ud her. Men I går ind til den med en holdning, hvor at nakken er ekstenderet og skulderbladet er sat, så det så bare fixation omkring skulderbladet, så de er understøttet af hele den overfladiske rygmuskulatur, og der er spænding på ind under den. Og så her, så sker der sådan en nu skal jeg ikke give alle svarene endnu, så sker der en anden type muskelspænding omkring kroppen, sådan så man går tilbage med den. Den glid sgu alligevel. Det er nogle gode lejer. Så tager vi fædre på det. Det er så vigtigt, at man kommer ordentligt op med kroppen, så man ikke står og hænger med den, så den ligesom bare altid ligger på 6. 7. nakkehjul og laver ballade. Men I rent faktisk får brystet højt nok op. Op, så går I ud. Sådan cirka en skulderbredde mellem fødderne, enten parallelt eller gerne en lille smule ud og roteret. Kigger op, holder blikket, hvad der svarer til toppen af dørkarm. Så trækker I luften ind, holder luften ind, mens I går ned. Og går op igen og holder blikket frem. En greb til 7. Nå. Hvad for en type bevægelse snakker vi om her? Hvor er den? Hvis vi lige tager udgangsstillingen først. Hvordan er holdningen? Den er statisk. Hvordan ser kroppen ud? Hvad laver os? Hvad for noget? Hvad for en ledstilling af de forskellige dele af kroppen? Ja, vi står vertikalt. Knæene stille. Jeg roterer fødderne en lille smule ud af. Ikke kun fødderne. Hvad sker der mere? Så ryger hoften også en lille ud af rotation. Så det er udgangsstilling. Ud af en lille smule ud af rotere hofte, og så med ekstra antal grader. Det kan det måske være 10-15 grader eller noget i den stil her. Ud af rotere hofte. Hvad sker der, når jeg er ude af rotere hoften? Der kommer i hvert fald større spænding på, og den bliver en statisk spænding med isometrisk, så der er en isometrisk opspænding af ballemuskulaturen. Det er på den her side af ledet. Det er den forspænding blandt andet, man går ind og etablerer. Hvad er der på den anden side? Der er her. Der er også en smule isometrisk spænding. Hvad for en ledstilling af knæet? Hoften er ude og rotere, ja. De er overvejende med. Når de er strakt, så er de ekstenderet. En overvejende ekstension. Men fordi at jeg laver forspænding ved min ud- og rotation af hoften, når jeg går ud med den, hvad gør jeg så også? Så går jeg en lille smule ned. Så der er en lille fleksion i knæet. Det er ikke fuldt ekstenderet. Det er her. Og her står jeg, fordi at jeg skal lave kokontraktion med min hase. Så jeg ikke overstrækker mit knæ. Og det gør jeg for at beskytte ledet. Og fordi der venter mig en opgave, som givetvis er tung. Der laver jeg en kokontraktion af haserne, fordi jeg ikke kan lave det, fordi der er en lille smule fleksion. Og ballerne også. Ballerne spænder jeg, fordi at hoften samtidig er skudt frem. Så er det også lidt. Hvorfor er det frem? Fordi at du skal have så høj, grundspænding heroppe, også for at komme ind. Så man ikke står med et lændesvej her, uden at kunne spænde i ballerne. Hvad sker der, hvis jeg ikke gør det her? Så har jeg en manglende opspænding her omkring, hvor vægten tynger,
direkte ned på diskus. Men man vil ikke bare strække, hvor hvis du slapper af, så nogle gange så sådan lidt for os. Jo, man kan godt slappe endnu mere af at komme ind og blive Er bukket. det Men jeg... ikke bare mere ret? Retter du dig ikke bare mere ud? Jo, herfra op, ikke? Men her forsøger jeg at Så være... spænder du ind i maven også samtidig. Ja, det kommer lidt. Vi er kun heromme. Det her, det gør jeg for, at jeg ikke skal hænge med et lændesvej. Med afslappet mave, dunken fremme og afslappet rygmuskulatur, så vægten presser direkte ned og trykker ned i hvirvelsøjlen. Så jeg har enden, ikke helt herinde, men jeg har den lidt fremme, så jeg kan få opspænding til at lave kokonstruktion. Og så kommer det med maven på samme, at du ligesom ikke kører ind i en mavespænding. At man ikke står og spænder maven, eller presser maven ud og laver bugpres i buvæggen og i senespejlet for den lange lige mavemuskel. Men man rent faktisk trækker navlen ind og spænder ned, så der også er en bækkenspænding. Så har I ligesom passet på de nedre regioner så godt I kan. Det er udgangspositionen herfra og ned efter. Og så kommer vi til den øvre del af udgangspositionen. Så går jeg ind under den. Hvad sker der fra mit ryg oppe? Du spænder op. Hvad sker der så? Du laver en forspænding. Hvad sker der deromme? Du laver en forspænding, det er vel en statisk. Ja, jeg laver en statisk spænding. Jeg bevæger ryggen i hvilken retning? Det er også en ekstension. Fordi at det her, det er en fleksion. Bøje, strække. Så den lange rygstrækker, det er derfor jeg gerne vil have noget af ryggen i lille. Den lange rygstrækker trækker sig sammen. Så der er, når jeg indleder, kan man sige, grundspænding eller forspænding, så er der en koncentrisk arbejde for den, hvad hedder det, den her del af kroppen? Torso. Den torkale del af ryggen, den laver en ekstension. Du laver en højtorkal ekstension der. Samtidig med at du klemmer ballerne sammen. Og du prøver at sætte dine skulderblade i fiksation, så de stabiliserende muskler kan være så gode medhjælpere i den vægtbærende stilling som muligt. Sådan så at, hvad sker der? Nu går vi videre, nu springer vi i ledet. Hvad sker der med, med skulderledet? Det trækker bagud, ja. Og kan I huske, hvad en, en tilbagetræk hedder? Tilbagetræk. Protraktion, retraktion. Så I retraherer skuldrene for at bruge de stabiliserende muskler heromme som fiksator og hjælpe den lange rygstrækker og de andre overflade, rygmuskler i at lave den her isometriske opspænding. Så I ikke går ind under stangen sådan her og står og hænger deroppe. Det er set ofte dårligt. Godt. Det er simpelthen den type grundspænding, der er. Hvad med herom? Så gør det lige på den anden side. Ind. Så fødderne ud. Ind. Jeg skyder brystet op. Hvad laver maven? Den trækker sig sammen. Den fikserer jeg. Der trækker jeg ind. Trækker ind i maven samtidig med at spænde den. Og det gør jeg for at få både ydre lag spændt, men, og det gør den typisk, fordi den er flexer, den er foroverbøjer, den lange mavemuskel, men også for at få de inderste enheder med. De skrå indre bugmuskler og bækkenbundsmuskulaturen. For at få dem til at trække sig sammen, så trækker jeg navlen ind, kombineret med en knibeøvelse, hvor man løfter bækkenbundsgulvet og går ind og lukker luften ud. Så når jeg har det, så trækker jeg vejret ind. Og så holder jeg det. Og det er simpelthen for at lave sådan en intra-abdominalt tryk, der ligesom skal hjælpe muskelkorsettet
til at være så stærk en tønde som muligt, til når jeg skal ned. Og også fordi, når jeg går ned i den, herfra og op efter, så kan jeg bruge den luft som en slags hydraulik til at lukke ud. Fordi hvis jeg skulle holde helt vejret hele tiden inden, jamen, så vil jeg jo efter ikke særlig mange repetitioner komme i en ildgæld også. Så jeg bruger udåndingen for ligesom at lukke trykket ud af blæsebælgen, for at få understøttet den kraft, som jeg gerne vil have opadrettet. Og undervejs, hvor det skal kontrolleres i forhold til, hvor ryggen er svag, når det er under en, hvad for en type muskelarbejde, når vi går ned? Flektion. Det kommer Flektion over det ved jeg. Men hvis vi snakker forlov, når vi går ned i benene, så er det ekscentrisk muskelarbejde, fordi vi kontrollerer vægten over forlængelse over knælet. Og det vil være en over hoften. Ekscentrisk igen. Der vil det være aktiv insufficiens, men en hofteflektion. Ja. Fordi jeg gør ikke sådan her. Jeg trækker ikke belastningen med mig. Jeg sænker den, men det er den ekscentriske del, der går over lår. Fordi det er det, der er prime mover til den her bevægelse. Så der er aktiv insufficiens i jeres hoftebøjer, men I forsøger at lave en isometrisk kontraktion, eller kokontraktion, omkring dyb mave og let baller. Når vi så er nede herfra og kører op, når vi sidder hernede, hvad sker der så med ballerne? Altså nu går du ud fra, at du ikke bliver siddende dernede, ikke? Jo. Men nedefra og op. Nedefra og op? Nedefra og op, ja. Så trækker de sig jo sammen. Så er der koncentrisk arbejde mod vertikal retning, ja. Men hvad laver hoften? Herfra. Og den strækker sig. Det bliver ekstenderet. Så der er koncentrisk muskelarbejde over. Hvad for en muskel? Gluteus maximus. Gluteus maximus for at lave hofteekstension. Og hvad laver haserne? De er aktive. De laver faktisk noget kokontraktion hele vejen igennem, fordi man beholder grundspændingen i haserne også. Fordi haserne samtidig agerer hofteekstensor. Så man i bunden, der er der, I kan stadig spænde, selvom I er nede, og lave noget isometrisk omkring. Og så når I kommer herop til cirka, så fungerer I også som hofteekstensor. Så kører vi jo den her bevægelse faktisk, fordi enden kommer frem. Så der vil være noget, der vil være en lille smule, koncentrisk arbejde også. Kokontraktionen overgår til en lille smule koncentrisk under det sidste af hofteekstension. Ja. Hvad laver lægen? Stabiliserer. De laver isometrisk kokontraktion, ikke? Eller isometrisk kontraktion for at holde anklerne i rette stilling. Ja. Hvor tæller vi om i hele bevægelsen? I hele bevægelsen faktisk. Men det kommer vel an på, om du laver afsæt. Når man så letter, så kommer der en tårhævning på, så bliver det koncentrisk. Men eftersom de er i kontakt med underlaget hele vejen igennem en squat, medmindre man skal op, en jump squat eksempelvis, så vil de lave isometrisk arbejde hele vejen igennem. Jeps. Så vi har altså tilbage til udgangsstillingen, når vi så når herop og på vej op mod slut, ekstension af knæene, og har været nede. Der. Så genindtager vi det isometriske arbejde, for at være så sikker som muligt. Og så har vi en til samme. Ligesom grundspænding. Ja. Så for at være sikker. I maven opad. Maven opad. Når du går opad, så puster han ud. Ja, men vil du ikke holde den sådan, det puster ud? Nej, ikke på samme måde. Det kan man heller ikke rigtigt. Nej, det er du vil ikke bare give slip. Nej, du giver ikke slip. Der overgår den her sådan indadspænding. Den overgår